Jo, velkommen til den her video. I dag der sidder jeg og spiller Egg Wars med en ven. Ja. Tænker jeg nok over. Ja. Hvad er det så for en ven? Ja. Det var aldrig godt at vide. Nej. Nå. Ikke mere med ham. Eller det er hende. Nej. Vi skal spille noget Egg Wars inde på Crewcraft. Og ja. Kan I nyde videoen? Peace. Hej. Hej. Hvordan går det? Det går godt. Nå, hvad skal vi så lave i dag? Jamen, vi skal da lave noget, måske noget fort, hvis folk gider subscribe. Ja, jeg synes, vi skal lave et kæmpe fort, men det kan vi kun gøre, hvis dem derude, de subscriber. Ikke? Ja, jeg er derude. Ja, derude. Jeg er derude. Hvis de subscriber, så laver mig gå på et kæmpe fort. Yep, det er største fort i hele Egg Wars. Ja. Så subscribe, hvis I gerne vil se det i hvert fald. Altså, selvfølgelig så langt som vi kan nå. Ja. Men så kan det være, at vi bruger måske 2 afsnit på det. Hvem ved? Ja, det kan man jo også. Ja. Nå, er du klar til at vinde igen? Nej. Nå. Hvad er du så klar på? Byg fort. Også mig? Du er lidt mere op på at vinde, det ved vi godt. Hvad? Er det bare fordi jeg er dårlig til Big Fort, eller hvad? Ja. Nå. Det er kun os to sammen. Ej, hvor hyggeligt. Det er hyggeligt. Så er det gangbang. Så det gangbang, ja. Og så tager du selvfølgelig det fucking lille kylling. Nå, vi mangler 20 guld herovre. Så jeg satser på folk, der gider subscribe. Det er meget god idé, hvis dem derude, de subscriber i hvert fald. For jeg er gået i gang med at bygge fort. Ja, så nu skal I subscribe, nu er I tvunget. Ja. Nu får I et fort, så nu er I tvunget til at subscribe. Ja. Det er for... Det her fort, det er på grund af Mikkels 4 subs, han har lige nu, ikke? Ja, det her det er for de 4, der har subscribet til min kanal. Ja. Inden jeg var ude og lagt en video, jeg var faktisk virkelig overrasket. Ja. Men vi er godt nok ikke en særlig pæn farve, men altså igen... Så er det Hey, vi er den mandlige farve, mener du? den mandlige, der snakker om det. Det her, der er ikke noget mandlige over det her. Den mandlige el. Hvem fanden er det? Ved du ikke, hvad den mandlige el er? Nej, det med den sødeste rød, jeg ikke gør. Det er den skytype, som er en el. Nå, så. Og han hedder den mandlige el, og hans yndlingsfarve er pink. Så derfor har man sagt, det er den mandlige farve. Så har han så også fået den forkert. Ja, så har han så også fået det kæmpe ben i sengen. Må jeg måske få noget... en boks? Vil du have nogle blocks? Ja, tak. Hvor mange slime er? Det er en stak. Halvanden stack. 3-4 stacks. Kun. Ja, kom. Bare kom. Vil du ikke have det her? Jeg skal lige blokke et indhold inden det kommer til at dø det her. Satan der. Blok det der. Der kommer en fjerde. Nej, det må man ikke. Nej, for satan, mand. Okay. Nå. Tak for det afsnit, der var ikke mere fort. Christian, vores fort. Nej, jeg døde måske. Kom så. Nå. Vores fort. Nej, vores fort. Hvor gik vores fort? Vi nåede næsten ikke noget på det. Jeg er nødt til at bygge en bund. Du nåede bygge en bund. Ja, okay. Det. Nu er jeg deprimeret. Ja. Men det her game her, det tager vi til og bygger et fort nu, ikke? Ja, nu prøver vi igen. Ja. Ja. Og det her bygger større. Så Hvorfor det kan jeg kan ikke slå dig? Pis. Og det her, det bygger meget større, fordi... Ej, vi har en med. Se hvor stor den her ø er. Det her bliver meget større, så derfor skal I derude subscribe i hvert fald. Nu bygger vi et fort for alle de 4, der har subscribet. Ja. Og det her bliver større end det. Så jeg derude, hvis I gerne vil have mange fort, så subscribe i hvert fald til Mikkel. Det er meget vigtigt for fort. Ja. Fort er en god ting. Altså, fort, det gør, som man vinder faktisk.
Altså, Ja. vi vandt sidste gang, vi byggede fort. Ja, det er faktisk ikke løgn. Altså, fort er lige med win. Fort er faktisk meget OP. Ja, jeg kan finde ud af at lave det. Jeg kan ikke gå for noget af det. Gør vi lige det her. Yes. Sådan. Det er den ikke direkte taget igen. Og går jeg her. Yes. Nu har jeg opgraderet guld helt vildt til level 3. Hold da. Det var meget. Yep. Og det er fordi jeg ikke har et liv. Og ja, sagde ikke noget. Nej, nej, selvfølgelig ikke. Så Det kan du selvfølgelig bygger aldrig. det bob. Altså. Bygger man bob? Er det mig? Nej, du fortbygger den. Nå, ja, det er rigtigt. Undskyld. Undskyld, jeg havde lige glemt, at jeg var forbygger. Det beklager jeg meget derude. Jeg beklager meget, at jeg ikke kender min egen rolle. Jeg beklager rigtig meget. Undskyld. Nej, det er jo ikke dig, der dør. Det er mig, der dør. Nå, undskyld. Bro. Jeg kan Hvor sige står det undskyld. så? Oh my god. Hvor skal vi hen? Vi skal til Nordpolen. Det lyder hyggeligt. Må jeg komme med? Du kommer bare. Det er meget reddet. Så skal du have nogle frække ting op. Og hvad? Og hvad så? Og halløjsa. Hej, jeg er så ikke noget. Hej. Nej, det gør du aldrig. Du siger aldrig noget. Nej, det kunne jeg aldrig finde på. Vel? Nej, det er noget andet. Hvad er det for noget, jeg beskytter dig for? Du beskylder mig da ikke for noget. Vel? Ikke endnu. Hvad mener du ikke endnu? Ja, det er noget andet. Okay, jeg er død. Nej, ikke igen. Der kom en lige og sagde, halløjsa. Hvor var det, der var Hvorfor en? har vi også så lidt liv? Fordi der var en havde bygget sig ind til midten. Men han er jo spongo, ham her altså. Nej, for helvede. Hvornår får vi lov til at bygge et fort, altså? Hallo, uden at dø. Ja, det hænger ikke helt sammen. Nej, det er meget træls. Yep. Der er altså bare, det er på grund af vores teammates, de irriterer det. Ja, det er bedre, når det er bare os to, og så er der bare en af os, der bare skal sige, halløjsa til midten. Yep. Altså, det plejer jo så at være dig, fordi jeg er alene. Du har jo styr på det. Yeah, boy. Er du sikker på, at jeg har styr på det? Nej, Det var godt sagt. jeg gemmer mig. Du vil ikke mere. Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil ikke mere. Du må ikke dø, undskyld. Geronimo! Tog af og bum, så er vi simpelthen for. Ja, okay, det er... Hvor er du henne? Jeg kan ikke se dig. Hvad sidder du og laver? Kigger du på mine seje sko, eller hvad? Også det. Jamen, det er vel helt nye Jordans. Nå. Er det ikke bare mange penge? Nej. Hvad? Ja, det Det er altså koster mange penge, altså. Hvad mener du? Har du så set mine? Hvad har de kostet? 69. 69.000! Nej, 69 diamanter. Til en værdi af 10 millioner stykker. Det kun koster 10 diamanter. Hvad er det for noget snyd, det der? Det er bare vigtigt at tjene penge og være det eneste kylling. Farvel. Jeg gider ikke mere. Det var godt. Jeg vil ikke mere. Jeg gad ikke lide mere. Okay. Du må ikke dø. Undskyld. Ja, det er noget. Nå, vi skal bygge fort. I to kan godt sammen. Nej, det skal vi to ikke. Det er jeg fuldstændig ret i. Hvad? Ja. Vi to klarer det der sammen, gør vi ikke? Nej, nu skal vi skal vi to bygge fort. Ja, derfor klarer vi det sammen. Ja, og nu bygger vi fort. For er det egentlig nogle gange, at de her blocks her har 53 i, når det burde være en stack? Det giver mig faktisk stress. Det ved jeg ikke. Men jeg kan godt bruge en pickaxe. Kunne du godt bruge en pickaxe? Jeg kan godt bruge en pickaxe. De skaffer jeg bare til dig så. Hvilken en vil du have? Den gang Vil du den have den til frække eller den nemme? 8 guld. Vil du have den frække eller den nemme? Det er frække. Så skal vi op og skaffe 6 guld. Bare. Ja, det har også.
Gift gold, bro, gift gold. Gider han holde mund om der? Er det grim? Jeg gider sgu da ikke give ham guld, han er grim. Han fortjener ikke guld, han er grim. Gør han vel? Altså sådan en som ham, han fortjener overhovedet ikke guld, han er bare grim. Skal jeg ikke kunne sige, jeg dømmer ikke for det. Han tog mit jern. Er han... Så... Er det grimt, han er grim så nu? Jo. Han tog mit jern. Så er han grim, lige præcis. Han tager bare alt for os, mand. Ikke? Ja, der har du din frække pickaxe. Frække. Og blocks. Og det her fort kan vi lave stort. Så er vi sgu i gang, du. Yep. Jeg ved ikke, men jeg må åbenbart ikke købe mere end 2 stacks ad gangen. Bobby. Nå, jeg laver den her. Ved du, hvor svært det er at stå på touchpad? Yep. Og det er så fordi vi sidder og filmer dernede på vores skole, så Det er derfor, hvis jeg er dårlig, så er det derfor. Ja. Ja, jeg spiller ikke godt. Er vores diamond generator startet? Nope. Jo, det er den sgu. Der er sgu en, der har været inde og gøre det nu. Damn. Man kan sgu bare gøre den der. Det må være noget. Så er du i gang med min vej, eller hvad? Ja, for søren. Nu bliver jeg et svin. Det er første gang, hva'? Der kommer sgu en fjende. Det er ikke godt, det der. Nej, gud, det er vi ikke med ham. Jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget. Nu skal jeg bare dø. Ham vil jeg ikke slås med. Nå, jeg er død. Det var ikke særlig godt at dø. Nej, nu kommer jeg helt af 12. Det er ikke sjovt, det her. Nej, det er ikke sjovt. Jeg ved ikke mere. Jeg vil ikke mere. Jeg er død. Hvad er det også? Nå. Men Christian, Ja. kom lige herover. Nej, hvad nu? Hej. Hvad fanden laver I nu her? Hallo, kan I komme videre? Hallo, jeg er lige i min hønsegård, kan I så komme videre? Nå for helvede, er vi nu slut? Nå for helvede. Nå, men så kan jeg jo så sige, kan I så tage videre? Og det er bare nu.